Tillykke med 2 mål. Hvordan ser du kampen? Tak. Jeg ser det som meget, meget rodet affære indtil de sidste 20 minutter, hvor vi begynder at spille bolden rundt, som vi egentlig gerne vil have gjort i længere tid. Men meget rodet, men jeg føler stadigvæk, det var også der vildt mest, og derfor fuldt fortjent. Det er jo noget andet hold, end dem, der tabte 4-5 på hjemmebane. Ja, det er det godt nok. Altså, ja, men vi vidste jo godt, at vi skulle have revanceret det, og det synes jeg, vi gør fint. Din egen rolle leder du op til med 2 mål, så er det vel godkendt? Undskyld, hvad siger du? Din egen rolle, 2 mål, så er du godkendt? Ja, det vil jeg sige, det er det. Men jeg synes egentlig, at jeg starter kampen rimelig dårligt. Men et par mål hjælper jo altid på en præstation. Så.